Hej og velkommen her til kanalen. Det er sindssygt dejligt, du ser med, uanset om det er mange gange, du har set med efterhånden, eller om det er første gang, så er vi bare virkelig glade for det. Sidste video, der så jo, hvordan Mads han, var ved at reparere noget på vores fræser, og det her har han arbejdet videre med i den her uge, og det er mega dejligt, fordi så har vi kunne komme i køkkenhaven. Det er sådan en virkelig forårsting for mig, og så har vi faktisk også fået begyndt på det her store byggeprojekt med det nye værksted, og det er også ret fedt at være startet på det. Og så et andet lille byggeprojekt, I også kunne se i sidste video, det er jo, at vi har bygget den her ulekasse. Og den skal jo sættes op, rimelig højt op. Og det er ikke lige helt gået som planlagt, men det kan I jo se her i videoen. I sidste uges video, der kiggede jeg lidt på den her fræser her. Hvis du ikke lige har fået set den, så kan du klikke heroppe i hjørnet. Så er der et link til den video. Men problemet var lidt meget, at der var en utæt benzinslange. Jeg håber, det var benzinslangen, der var utæt. Jeg fik i hvert fald skilt den ad så meget, at jeg kunne få taget benzinslangen af og kunne se, at der var en lille bitte flænge i. Så jeg håber, det var det, der var galt. Så jeg fik som sagt skilt den ad og kiggede lidt på det. Og derudover så konstaterede jeg, at der måske var nogle ting, der godt lige kunne trænge til lidt kærlighed derudover. Så jeg fik drænet olie og fik kigget lidt på tændrøret og blev enig med mig selv om, at jeg bestilte en ny benzinslange, en nyt tændrør og noget nyt olie til den. Det har jeg fået gjort. Og luftfilter. Luftfilteret fik jeg også lige bestilt nyt af. Det var ikke verdens største udgift, så det tænkte jeg, vi godt lige kunne investere i den fræser her. Så det er som sagt kommet hjem, og nu vil jeg se, om jeg kan få det samlet. Og så håber jeg på, at det løser problemet med benzin. Nogle steder, hvor der helst ikke skulle være benzin. Som jeg vist også fik nævnt i sidste uge, så er det jo en pænt stor fordel, at det er et mærke, der ligesom man kender, og som også er dansk. Og der er gode tegninger til alting, så man kan finde hver en lille bitte del og stump og bestille det inde på deres hjemmeside. Og så kom det faktisk dagen efter. Så det er sgu ret cool. Det gør det lidt lettere og er generelt bare en kæmpe fordel, så man kan få repareret de ting, der er, i stedet for at skulle ud og købe noget nyt. Så det er jo virkelig en kæmpe stor fordel. Nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få det her samlet uden de store problemer. Jeg tror, vi starter med tændrøret. Så er den samlet. Så mangler du lige at få olie på. Jeg havde lige en restolie sidste gang, som jeg fyldte på, så den har ikke stået uden olie. Men der skal jo lige olie på op til mærket her.
Eller ikke mærket. Op til kanten. Der skal olie lige op til kanten her. Så er den tilfreds og glad. Så der mangler noget. Så er det jo godt, at jeg fik købt en. Fortæl dig lige, hvad der skal ske. Ja, vi skal slæbe det her monster en stige ned i haven. Hvorfor? Så du kan kravle op i 3, 6, 8 meter op og sætte fuglekassen op. Det bliver mere 6, end det bliver 8. 6, siger du? Godt, så lad os lige blive enige om, hvilket træ den skal op i. Uglen var over i det der område. Og jeg har læst mig frem til, at det skal være i et løvtræ. Men jeg ved også, at vi skal have fældet nogle træer i det område der, for at få mere sol ned på terrassen. Så det kunne også være sådan en, men det kunne også være sådan en som den, der står en, der er lidt længere inde bagved. Så er den lidt mere trukket væk. Det kan godt være, at den godt kunne lide det. Ja, i stedet for marken i stedet for. Ja, i stedet for at den står i række, altså i den trærække, der er nummer 2. Ja. Jeg ved bare ikke, er det højt nok op? Der er sådan et træ der er mega lige. Ja. Og så har den sådan, så går den op med 2 grene. Så der, det var jo egentlig der, jeg havde tiltænkt, at man kunne hænge rebet rundt. Altså sådan, at den ligesom hang i det. Ja. Men hvad tror du om det? Er det, altså... Det lyder da fint. Er det højt nok op, tror du? Ja, der hvor den går ud i 2. Ja. Ja, det måtte vi så lige sande at indrømme, at det bliver så ikke lige nu, vi får den her hulekasse op. Vi havde fået stigen helt derop, men der var så ikke lige nogen af os, der kunne finde modet helt. Jeg er ikke lige helt sikker på sikkerheden i det, og så, så tog jeg hverken sende mig eller Mads op. Så vi prøver lige at gå lidt i tænkeboks, hvordan vi gør det mest sikkert at komme de der 6-8 meter op i sådan et løvtræ uden rigtig noget sikkerhed, hvor vi ligesom kan fæstne stigen op i toppen. Det er det, der mest er min bekymring, at den simpelthen, når vi står deroppe, skulle komme til at glide ned. Så ja, vi må lige tænkeboks, og så får I lige en version 2, men stigen står klar derinde. Så håber vi på, at vi bliver lidt kreative i løbet af ugen. Ja, det der. I stedet for det der ulehus noget, så går vi altså lige i gang med noget, hvor vi håber, vi har lidt større succes. Fordi at jeg står lige her med de nye byggematerialer. Og dem får vi åbnet for nu, og så vil vi altså gå i gang med at bygge
inde i laden, hvor vi skal lige have smidt noget tag på, der hvor der skal være værksted. Og Østergaard, han kapper de hvide bånd. Det er premieren til værkstedsbyggeriet. Så jeg kommer til at riste træet. Ej, for helvede. Ja. Så er vi nødt til at købe noget nyt. Ja. Det er ikke godt nok. Du er nødt til at være mere forsigtig. Nice. Der er meget træ også. Og hvad kalder du dem her? Træ. Det er bare træ. Det er bare træ. Perfekt træ til det, vi skal bruge træ til. Træ med J, siger vi her. Nogle af os. Og hvad har vi hernede? Ej, se lige her. Sådan en kridtsnor hedder det. Og det er vel sådan kridtet. Det har jeg altid drømt om at lege lidt med, så her var der en anledning. Og tagpap, kan du huske, hvor det skulle hen? Det var nede i bunden, så det skal vi ikke bruge i dag. Du må ikke snifte det. Hvorfor ikke? Hvis man lige skulle få lyst til det. Du sagde lige, du har tænkt dig at lege med det. Og en masse skruer, og hvad har vi hernede? Beslag. Beslag. Aber doch. Skal vi få det her i tørvejr? Det er så lækkert. Du må hellere gøre, hvad chefen han siger. Jeg vil lige vise jer noget sjovt. Eller, jeg ved ikke, hvad jeg skal synes om det. Mads, han... ja, lige inde i vores bryggers her. Det er sådan en midlertidig løsning. Men Mads, han er for evigt træt af, at jeg ikke gider at stille mine træsko op på hylden. Jeg stiller dem bare lige altid i det hjørne der. Og det gør så, at han laver altid en lille gemmeleg for mig. Så nu står der så en træsko der. Og kan vide, hvor den anden er. Jo. Den står så heroppe på en hylde. Det gør så Østergaard. Tak for det. Det er så hyggeligt. Så får jeg da et smil, hver gang jeg skal bruge min træsko. Nå, jeg skulle egentlig bare lige ind og hente den her. Så vi havde en maskine mere, så vi kunne skrue på samme tid. Østergaard, er du glad? Ja. Prøv lige at se det her. Prøv lige at se. Det var lige en formiddags arbejde, og så det er faktisk gået pishamrende godt. Nu vil vi have en bid mad, og så er vi faktisk begyndt at prøve at lægge plader på det her sted heroppe. Og så skal vi nemlig lige have lavet lidt på det her konstruktion, inden vi fortsætter indad. Så frokost, og så plader. Nu er det altså pladernes tur. Det er lidt spændende. Det skal nok blive godt at få dem deroppe. Det bliver god træning for armeren. Der er 2 forskellige størrelser. Vi skal bruge det rigtigt. Lad os håbe, det er de rigtige, der ligger øverst, så. Det gør de ikke. Er det rigtigt? Det tror jeg ikke. De ser i hvert fald tynde ud, dem der ligger øverst. Vi har jo nogle tynde til væggene. Og så har vi nogle tykkere til loft-gulv. Og de tykke, de ligger nederst, så vi skal i gang med at flytte plader, men de skal ind alligevel, så det kommer de nu. Nu er der kun loftsplader tilbage derovre. Og prøv lige at se, hvad vi allerede har fået op. Den ligger lige heroppe. Den første loftplade.
Shit, mand. Bum, bum. Så er der bare loft/gulv. Det er skønt. Nu skal vi have sat det næste stykke derinde op. Der har vi lige målt. Og der skal vi nemlig have savet lidt i en plade, for at den kan være der. Og vi gad virkelig godt have sådan en lækker skinne til vores lille rundsav der, men det har vi ikke. Så vi laver lige sådan en lille finurlighed her med et vanderpas og nogle... ja, jeg har glemt, hvad de hedder. De der til at spænde fast med. Og så saver vi lidt af, og så op med den. Og så har vi faktisk en hel side på. Nå, den her gamle klinge her, jeg tror heller aldrig, jeg har skiftet den, er nok 7 år gammel. Den er måske blevet lidt skæv, så den sætter sig fast. Så nu prøver vi altså lige med stiksaven i stedet for. Så er vi altså kommet så langt. Vi har fået lagt 2 rækker plader på, og det er egentlig så langt, som vi synes, vi har lyst til at komme nu. Herover kunne vi godt tænke os at få understøttet den der tværgående bjælke der lidt bedre, end den er nu, inden vi begynder at bygge videre hen. Så det vil sige, næste step, der er at få nogle stolper sat ind under den, og så få erstattet den der gamle, der står der. Så det her det er egentlig så langt, som vi synes, vi kunne komme den her weekend med det her projekt. Og det er egentlig gået forrygende godt, synes jeg. Det har været sjovt og lærerigt, og uden de sådan helt store upser. Så det har været fedt. Jer, der har set med her på kanalen i lidt tid, I ved, at vi før har haft en lille gårdbutik, hvor vi sådan primært solgte vores egne produkter, altså vores kalvekød og vores lammekød. Men her ved årsskiftet, der lukkede vi faktisk den. Vi har dog stadigvæk vores dyr jo, og de skal engang imellem slagtes, og det er faktisk ved at være slagtetid nu. Men vi har ikke sådan helt lukket ned for den der butiksdel. Vi gør det bare på en anden måde, så nu er vi ikke længere en gårdbutik. Så er vi i stedet for det, der hedder kødformidler. Det vil sige, at vi kører ud til slagteren og henter kødet, og så formidler vi det egentlig bare, så folk selv kommer herud og henter det samme dag, som vi henter det hjem. Men det er jo en proces, hvor at vi faktisk sælger alle de her 8. dele, som vi sælger det i på forhånd, og det er vi ved nu. Og vi mangler stadigvæk at få solgt et par stykker af de her kødkasser med 8. dele. Det er sådan 30-40 kilo eller sådan noget. Og jeg vil bare lige sige, at hvis I er interesseret i at smage noget kalvekød af sådan ypperste kvalitet fra nogle dyr, som I ved har haft et dejligt liv, så kan I lige skrive til os. Mads han skriver telefonnummeret på mig inde i beskrivelsen på det her afsnit. Og så bare skriv og spørg, hvis der er noget, I er i tvivl om. Og det er sådan det her med at slagte, det er faktisk lidt en forårsting for mig, fordi vi plejer at slagte de her tyrekalve, når de er omkring 1 år gamle. Og ja, de bliver født her i foråret, og så passer det med, at det er ved at være tid. Men en anden ting, der også er en forårsting for mig, det er køkkenhaven. Den skal vi nemlig tage gang i. Og fræseren, den har Mads jo fikset, og det betyder så også, at vi skulle have gjort jorden klar til at blive fræset. Vi plejer normalt i køkkenhaverne at lade en hel masse vissent og afgrøder, vi ikke lige fik høstet og sådan noget, til at stå hen over vinteren, fordi det har jorden faktisk godt af. Og så her om foråret, så tømmer vi så det hele væk igen.
Og lige nu står vi i den ene af vores køkkenhaver. I kan se, at den er næsten fuldstændig sådan gold. Og det vi så gør, når vi har fjernet alt det her døde materiale fra sidste år, det er, at vi henter noget møg, noget komøg, kokasser og halm blandet sammen, der har komposteret i 2 år. Og så smider vi det ud herude på køkkenhaven, fordeler det ud over jorden, og så fræser vi det faktisk ned. Og jeg ved ikke, om man sådan, I kan jo nok måske godt fornemme, at altså det her, det er jo vitterligt kollort og halm, der bare har ligget og komposteret. Så det er fantastisk næring for vores afgrøder. Og det er altså, ja, det er virkelig med til at gøre, at køkkenhaven er en succes her på gården. Men ja, vi har haft min far til at hjælpe med at køre noget af det her ud i den her uge. Så har jeg spredt det, og så har Mads fræst det ned. Så det er totalt teamwork, og det kan I lige se lidt mere om her. Og ja, det var det, der var sket på gården i den her uge. Bare lige reminder, hvis I skulle være interesseret i noget mega lækkert kød, send lige en sms eller ring til mig. Mads skriver som sagt nummeret i profilen, fordi vi har en lille smule mere til salg. Og ellers er der vist bare tilbage at sige tak for i dag, og tak fordi I så med. Og husk at like og subscribe og kommentere og alt det der, hvis I kan lide det især. Det bliver vi mega glade for. Vi elsker den der dialog, og især når I skriver, hvad I særligt godt kunne lide i videoen, eller et eller andet, så kan vi jo lave mere af det. Så, men vi ses, og god dag.